Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Fausings YouTube-kanal. Halløjsa, potte og velkommen til Mr. Fausings YouTube-kanal. Kæft, det går mig på, det der potte lotter. Så må du skylde mig, så må jeg skylde tre væsker. Eller du må skylde mig tre væsker. så må du give mig en væsker, fordi du kalder mig potte lotter. Det må jeg fandme gerne. Fandme en unfair deal, synes jeg. Det synes jeg er fair. Nå, nok om det. Velkommen til afsnit 3, må det være, eller episode 3. Det må være episode 3, ja. Hvad vi kalder den pot for? Let's play and build. Ja, og lad os bare sige, det er den 3. januar. Nej, det er sådan 4. januar. Halv time. Det var jo det. Der er faktisk en halv time til min gamle far, han fylder år. Ej, hvor fint. Tillykke til Mr. Fausings far. Ja, tillykke til Mr. Fausings senior. Ja, Mr. Fausings senior, ja. Jeps, men så er vi junior. Vi skal ud og finde noget diamant. Der var et eller andet, jeg skulle sige så. Ja, du kaldte nummer 2 video for copy på dig en copycat, gør du ikke det? Nej, det var 1'eren. Episode 1, ikke? Ja, den hedder Copycat. Ja, den vil vi kalde Copycat. Ja. Der var en, da jeg var inde på iTobias' lille altså server lige at kigge. Der var en, der skrev, potter du en Copycat? Nice. Den er nice. Jeg vidste ikke, om det var, fordi jeg havde kopieret et eller andet, eller om jeg bare... Om det var den video, han havde set. Jeg håber, det er nummer 2. Hvorfor åbner du ikke de kiste her for mig, altså? Det er dig, der har sat dem. Nå, lol, den anden kiste har jeg sat. For helvede. To sek. Hvad fanden, jeg gør det? Se... Mod... Jeg gider ikke til at skrive alt det her, men... Se Modify, Fausing. Go! Tak skal du have. Har vi noget... Ja. Vi har ikke noget jern, vel? Jo, det ligger én i ovnen. Det er fordi, vi skal jo... Jeg tror, vi bliver nødt til at ud og mine i hvert fald. Noget diamant. Og noget kover og... Jamen, de er jo også låst på dig. For helvede. Altså. Jeg vil move dem bare. Der er ikke nogen, der ved, hvor vi er henne. Undtagen The Bass, men han gør ikke noget. Jamen, jeg skal bruge 2 jern mere. Okay. Ja, go! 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 Hold torches med, så, du, så folk kan se med. Jeg har 20. Yes! Yes! Yes. Har du sticks med? Ja, lidt. Hvorfor fik jeg skade der? Skeleton. Er der en skeleton? En zombie! Jeg tager ham. Yes. Død. Nå, det var godt. Jeg holder skansen bagved. Jeg er stolt, så jeg tager den. Men du har stor tank og gear på. Det er sejt. Oh, det er da meget mørkt her, må det være. Ja. Ja, yeah. Det er meget mørkt. Det er meget mørkt, og en stormfuld aften. Skal jeg bare mine ned ved siden af dig? Ja, skal vi ikke gøre det sådan? Ja. Så håber på, at vi finder et eller andet. Nu har jeg ikke nogen pickaxe, altså. Ja, så tag den her, så finder jeg en ny. Ligger en bag dig. Tak skal du have. Så du er tilbage. Yes, og hvad så ellers? Vi har aftalt, at den der filmer, redigerer og uploader på sin egen kanal. Så ergo, du landede på Mr. Fausings YouTube-kanal. Men hvis du er kommet fra PotterXDs YouTube-kanal, så skal du også være velkommen. Ah. Eller? Ah. Hvis du kan lide at blive kaldt for Potte Lotte, så... Ja. Altså, mine bliver da kaldt noget. Hvad bliver din kaldt? Det er Mr. Fausings subscribers? Nej. Det er jo ikke sjovt. Hvad bliver de kaldt så? Hvad de bliver kaldt? Ja. De der søde, ramme mennesker. Det er mine også, men de hedder navn. Nå. Bitches! Det ved jeg ikke. Oh, hvad er det? Nå, det er noget kover, tror jeg. Det skal vi også bruge, skal vi ikke? Jo. Ej, du har gået forbi noget kul. Nej, det er det, jeg er på vej ind og hente, jo. Jeg er jo lige her, jo. Nå, er du lige der? Ja. Hvor er du fin. Hvor er jeg fin. Jeg, hvad synes du om mit skin? Det er nice. Ja. Lad os lige vise folk hjemme i stuen. Ja, folk hjemme i stuen. Eller hjemme på værelset. Hjemme på værelset. I køkkenet. Whatever, hvor din computer nu ender. På badeværelset. På badeværelset. Det er meget normalt, at det er bærbare med på lokum. Det. Ja. Du tager da din mikrofon med på lokum. I hvert fald, når vi spiller WoW. Det har du gjort. Dengang jeg havde min wireless, der gjorde jeg. Ja. Du må bare lige høre, når du pisser engang. Det var faktisk skide sjovt. Og mange gange, der bliver taget i at være på vej ud på lokum. Ja, nej, Molly sætter ned igen. Ja. Vi har faktisk, du fik faktisk et spørgsmål på din ask, så jeg. Om jeg har været på toilet før siden, eller? Ja, det tror jeg. Nej, et eller andet med, hvor du kendte mig fra, eller et eller andet, hvor lang tid du har kendt mig. Jeg kan ikke huske det. Men det tænkte jeg, den kunne du da lige svare på begge to, hvis det var. Lad os da gøre det så. Ja, altså. Jeg gør nok igen i videoen, så, så jeg ved, at den er besvaret. Første gang, da jeg mødte Potter, der spillede jeg World of Warcraft. Det gjorde jeg sjovt med også. På en server, der hedder Shattered Halls. Er det på Shadows Halls? Ja, det var det. Og jeg havde en... jeg var med til at styre en guild.
der hed Ares, og som der var en dansk guild. Og jeg var lige blevet kigget ud af... Ja, så en dag så kom Potter ind i vores Skype-samtale, og så whined han over, at han ikke måtte raide, jeg ved ikke hvad. Jeg fik at vide af min raid leader på... det var en af de... Det var næsten en af de førende guildsforsøgerne i 25-mands på det tidspunkt. Mm. I CC. Og så fik jeg at vide, at jeg skulle finde tankgear, fordi jeg skulle være tank for hold 3. Og så siger han, så skal jeg med på nogle... Altså nogle raids fra starten, så jeg kan få nogle justice points. Yeah. Som det der, man kunne købe gear for. Og så sagde de, jamen det er fint, og det kan du også godt komme. Så beder de mig om at gå ned og være retri paladin på en af de sidste bosser, og siger, nej, det vil jeg ikke, fordi så får jeg ikke nogen justice points, så kan jeg ikke gøre det, I gerne vil have mig til. Så bliver jeg kigget med det samme. Yeah. Uden noget, så jeg blev bare kigget, fordi jeg ikke gad være med der. Yeah. Så tænkte jeg, nå, så joiner jeg Ares. Eller du skrev din ansøgning, og så. Ja, så røg med ansøgning, jeg ansøgte om my raid tilladelse. Yeah. Ja, vi gik meget op i ansøgning. Altså, hvis I synes, det er svært at komme ind på blog, så skulle I prøve at komme ind i Ares dengang. Ja, for satan, det skulle jeg have kraftigt, hvis det var en pige, skulle det vise nøgenbilleder med det samme, og hvis det var en dreng, så skulle ja. I fortælle, hvor langt den var. Det kunne da godt være, at vi skulle lave nogle musikvideoer. Og hvor mange de havde nedlagt. Ja. Hvad skød du den med? Hvad skød du den med? Præcis. Ja. Ikke så højt. Ikke men, så højt. Hvor lang tid er det siden, Potter? Det er, hvornår fandt stoppede jeg med at det var, spille? Det var enten i 2008 eller 2009. Det er jeg sikker på. Hvor har været... 8? Har det været 8? Det tror jeg, det har været, for jeg startede på HF i 9. I 9. Okay. Ikke 9, det ville have været 9. du skal høre det sjoveste. Der kom en to ind på vores server, på Mindpower. Mm. Altså her, hvor vi spiller nu. Ja, her på, hvor vi spiller, ikke? Og så siger jeg... Jeg overhørte lige en samtale, eller jeg så en samtale, hvor der var en af vores altså en af Mindpowers, eller? Ja, Mindpowers moderators, der spurgte, kommer I ikke på Teamspeak, så vi kan snakke om, det var faktisk ham, der lige skrev der. Ja. Og så spørger personen, hvad betyder Team, og han skrev Teamspeak i to ord, okay. På dansk. Ja. Jeg nævner ikke nogen navn for ikke at hive nogen ud. Og så faldt det mig over, at en 16-årig dreng ikke ved, hvad Team betyder, og ikke ved, hvad Speak betyder på engelsk. Okay. Ja. Så logger jeg ind, for jeg så det på din map, så logger jeg ind, og så spørger jeg, hvor gammel er du? Så siger han, 16. Fint nok. Så siger jeg, hvor årsager du fra? 96, siger han. Det passer meget fint. Mm. 4 år og 5, så det er 16. Mm. Mm-hmm. Og 11, sorry. Det passer meget fint, og så spurgte jeg ham, fint nok, hvornår, så går du vel i... Så spurgte, som 16-årig burde han jo gå i 10. klasse. Eller 9. klasse, hvis han har gået skole om, ikke? Ja. Yes. Så spørger jeg ham med et trick spørgsmål, så går du i 9. siger jeg så. Så siger jeg, nej, jeg går i skole om, så går jeg i 8. Det passer slet ikke. Egentlig, okay. Nå, så siger jeg, hvornår starter du så i skole? Jamen det gjorde jeg i 2000. Som 5-årig, siger jeg så. Ja, som 5-årig. Fint nok, så talte jeg fra 2000 af, hvor han startede i skole. Og op til 2011. Det er 11 år, det er 10. klasse. Så har han gået i skole om, det er 9. klasse, så passer det stadigvæk ikke. Brød han så sammen, og sagde, han var 14, og så siger jeg, så kommer du igen. Nå, så venter vi bare til, vi er 16, skrøb jeg, tror han så. Fint nok. Vi er 16 plus. Det er ikke snyde. Ja, I har jo aldersgræns på her. Vi har aldersgræns på nu, ja. Fordi der kom simpelthen så mange ind. Alle dem, der er under 16, der er kommet ind, de får lov til at blive her selvfølgelig. Fordi de er Iron. Move, der er Iron lige der. Move, fatter. Jamen, jeg har ikke nogen pickaxe. Nå. Jeg skal op og crafte en, ikke? Og crafte en. Og krafte en, ikke? Crafte en. Minecraft. Wow, der er der hul her. Så man skal ikke prøve at snyde Mr. Potter? Nej, det altså, jamen det vil jeg sige, der går for alle server, det er, lad være med at lyve om din alder. Ja, vi lærte en på 15 komme ind i går, tror jeg det var, fordi han lød som om han var sgu meget moden og det hele, og ja. Det er også det, men man kan jo også godt finde folk derude, for eksempel på min alder, som overhovedet ikke er moden. Ja. Altså... Bare kig på det. Der er jeg et fremragende eksemplar, ja. Altså. Også i min alder, jeg er jo, det der leder, eller jeg har været det der leder for de her små rollinger. Det skal man jo ikke være, hvis man ikke er barnlig, altså. Nej. Man kan sagtens være barnlig på en god måde. Jeg var fodboldtræner i 3 sæsoner. Hvad er det, du putter derop? Ej, nå, vold. Hvordan er det? Jeg kunne ikke putte det op. Jeg skal jo have en pickaxe, jo. Nå. Skal jeg gå op og købe en 2 diamonds på min penge? For de pæring. Så vi kan... Jo, men det kunne da godt være. Vi kan prøve at løbe Obirex, gør det. Jamen, har du penge nok? Jeg har 1400, tror jeg. Yes.
1386, hvad sagde den? Jamen, vi er vant til. Fordi vi er i gang med at sætte en ny shop op, og så har vi prøvet lidt af, så mine penge går sådan op og ned lige nu. Jamen, så må vi jo bare, vi tjener dem bare, så får du pengene for diamanten, så det ikke koster dig noget. Du sidder jo herinde til hverdag og spiller jo. Ja. Lige nu spiller jeg så ikke så meget Minecraft, fordi jeg har fået mit, mit Battlefield 3 i det her virke. Nej. Det skal lige siges, at hvis, det ikke, hvis jeg spil ikke åbner op, selvom spillet siger det åbner op, så formaterer jeres computer, så virker det. Det virker. Og det er to computer, det virker på nu, fordi Simon Bevane gjorde det også i dag. Nå. Så opsætter han til hans videodriver, og så virker det igen. Nå. Nå, så man skal i hvert fald få mig. Der var et eller andet program på min computer, den kunne køre med, og jeg, det er ikke Steam, det er ikke Minecraft, det er ikke Skype, og det er ikke TS. Okay. Det er de programmer, jeg sidder nu, og så virker som fraps. Det var heller ikke det. Det må være et eller andet galt. Nu har jeg så opfået Windows 2, og så har jeg bidt i stedet for 64 bit. Det er meget cool. Har du to jern? Det er i i øven. I øven? I øven. I øvnen? I øven. Jeg hopper ned og miner. Hopper miner? Jeg har lavet en Diamond Hansen nu lige med. Uha. Så jeg kan finde en en workbench. Og det skal vi bruge, fordi vi skal lave noget tag faktisk på vores mansion. Skal vi bruge det til taget? Jeg har tænkt lidt på det der, hvad det hedder, basalt. Nå. Sådan en mørk. Det er rigtigt. Ja. Tror ikke det vil se godt ud med marmor? Jo, det kunne bare se rigtig godt ud. Eller er det bare mig? Nej, men det vil se rigtig godt ud med marmor. Jeg har forresten fået lavet min subscriber-tavle herinde. Har du fået lavet din hvad? Den her, det er sådan et, hvor min antal af subscribers står. Jamen, det kan ikke være den ret mange. Den er kun to cifre, den, ikke? Jo, den er kun. Hold da kæft, den er 60 cifre, mand. Jeg mangler jo kun 5, så er jeg oppe på 300. Ja. Det er gået ravne rygende hurtigt de sidste par dage. Ja. Bare så. Og så har der bare været subscribers. Du er oppe på 4, ikke? 4 og højere op, det der, ikke? 452. Hold da kæft, du får da bare som nogen sammen, hva'? Ja. Det er da kun fedt, at folk de gider at følge med i, hvad man laver. Ja. Men jeg kan se, der er mange, der, sådan, der hopper væk fra en igen, og så kommer tilbage på et senere tidspunkt. Det er meget sjovt at følge med i, faktisk. Okay. Jeg sidder og ser, hver gang jeg får en subscriber, der kan jeg så genkende nogle af navnene nogle gange. Ja. Så, Fosing er en stalker, ja. Jamen, jeg kan så også se, at de prøvede at mobbe mig lidt i dag, fordi de havde lavet, eller Niklas R3, han har lavet det her, hvad hedder det? Det her skilt til mig. Jeg har ikke selv lavet min tavle. Den har Niklas lavet. Ja. Og han lavede den jo, så man skulle gå om bag ved tavlen, så ændre på tallene. Mm. Sådan selv. Så det er ret sådan, ja, mærkeligt at se på bagfra, fordi man skal se tallene bagfra. Mm. Der om bagved, så det er ret svært. Og der var så mange, der gik om bagved, fordi han ikke har sat nogen dør i, så man kunne låse. Så var folk bare, der gik om og lavede mærkelige tal. Og så var der en, der gik ud og unsolved mig. Og sagde, Potter, det passer ikke det tal, at du har kun 400 eller 293. Så siger, nej, jeg havde 94 lige før. Gå ud og op til, og så er det 93. Ja, jeg har bare unsolved. Ej, for sjov. Hvordan, man? Jeg har vist 95 nu, så det tallet passer faktisk ikke længere. Nej. Sorry, så op til dig. Ja, det må du nok se. Fik det helt chok. Ja, jeg opstod. Kommer sådan en kæmpe sønderjyde der. Ja, på sæt. Sønderjyde. Så du, nu når vi snakker om sønderjyde, ikke? Jeg så ishockey i dag. Nå, hvad så? Da jeg satte mig ned, der førede Rusland 6-1. Ja. I tredje periode. Mm. Ja. Mod hvem? Da kampen var mod Canada. Da kampen så var færdig, så stod der 5-6. Ja. Det er alligevel 4 mål inden for 10 minutter eller 20 minutter, hvad det er. Jamen det er også to af de største hockeynationer. Ja, og Canada tabt. Tak, Canada. Der er diamant! Åh! Der er Nikolajt! Er der diamant der? Nej, det var Nikolajt. Det er Nikolajt, ja, der er Nikolajt her også. Men det skal lige siges, jeg har aldrig fundet diamant. Kan du ikke lige komme herop og tage det her Nikolajt? Jeg kan ikke gøre det med den her pickaxe. Ja, hvor er jeg blevet. Det er også vi skal bruge til vores solceller. Skal vi? Uha, nice. Ja, vi skal også lave sådan, vi kan have solceller på taget, faktisk. Vi har fået fikset bokken. Hvad? Ja, der var en bug med, hold kæft, der er meget der, med Red Power, at Nikolaj kun droppet en. Du kan se, det er ikke meningen. Den skal droppe rigtig, rigtig mange, ligesom Redstone skal. Det er jo sådan set Redstone, bare en anden farve. Og der er mere i gulvet, tror jeg. Nej. Cool, tak for det. Det var så meget. Men den har vi fået fikset nu, og vi har fået fikset Buildcraft. Vi har fået opdateret Forestry nu. Det er okay. Fucking fedt, så nu er der kommet en Rainmaker. Okay.
Men at vi opdaterer, det gør så, at man ikke skal længere skal bruge trærør for at hive ting ud af Aboridium, som er den her træfarm. Og okay, hver gang, jeg er ved Bedrock nu. Vi er allerede så langt nede. Hver gang der så er en, der bruger de her trærør, kommer det om til hele serveren, at du bruger altså trærør. Det behøver du ikke længere. Du kan bare fikse det. Står der. Hvordan er det så, man gør? Skal man så gå lidt op, eller hvad? Bare... Ja, jeg tror, det er niveau 10 eller sådan noget. Hvis du... Ja. Hvor højt vil du om? Det er det, jeg vil være. Prøv her. Hvad level er det? Hvad er det? Det er Nikolaj. Nej, det er det ikke. Hvad fanden er det? Hvorfor det? Det er hvide her. Det er silver, tror jeg. Nå. Silver eller tænd? Jeg tror, det er tænd, det er. Det skal vi bruge rimelig meget i. Tænd over. Åh, oh, kommer. Nice. Kul. Ja. Vi skal faktisk ned i det nether også på et tidspunkt, der er mig. Ja. Vi skal ned og skaffe glowstone, og vi skal finde noget farve, og... Hvad så ellers, Potter? Er du kommet godt ind i nyere? Ja, jeg kunne sgu komme derind. Det var sgu meget hyggeligt. Hvor I havde os løbet for første gang i 3 år, så det var også meget hyggeligt. Ja. Der sker sgu ikke meget derinde. Hvor jeg lægger den. Men det er måske bare, man er vokset væk fra den by. Så nu skal jeg til Odense, det, der bliver jeg nok næste år, til nytår. Nå. Og se, den der læser nogle opgaver, tror jeg, fordi det tror jeg, jeg er nødt til. Nå. Det er jo fandme... Mit uddannelsessted er virkelig, virkelig langt, når jeg læser det på den der SU-ansøgning. Nå, ja. Sagtel, mand. Professionsbachelor. Højskolen. Okay. Lillebælt University College. Socialrådgiveruddannelsen i Odense. Bang! Hold da kæft. Og så hedder den hedder så også professionsbachelor, socialrådgiver. Nå, ja. Så, jeg får en bachelor. Yes! Ja, da. Jeg giver adgang til en kandidat. Og bagefter en master. Ja da! Som så koster 20, relativt 40.000 bagefter. Mindst. Ja. Ja, det bliver spændende. Jeg har en folkeskole. Ja. Har du ikke andet? Nej. Hvem fanden er det så, der har det? Hvad? Ingen af dem, jeg plejer at snakke med, der har en eller anden uddannelse. Nå. Min mormor har jo kun 7. klasse, så du skal ikke være ked af det. Hun er så heller ikke særlig klog. Nej, jeg havde begyndt noget uddannelse, men jeg kan ikke have en kæreste uden uddannelse, uden form i livet. Hun må godt arbejde, det er ikke det, jeg siger, men hun sidder hjemme på sin lille flade røv og ikke laver en skid. Ja, sådan nogle folk har jeg sgu heller ikke brug for. Så hvis hun har en uddannelse, hun så ikke kan få et job med den uddannelse, så er det fint, så er det ikke hendes skyld. Så ikke vil arbejde, så fuck. Men der er jo også folk, der bare bliver ved med at sidde og... Og så når de er færdige med en uddannelse, så tager de bare en ny uddannelse, fordi de ikke gider ud at arbejde. Det har jeg ikke gjort. Nej vel? Nej vel. Ej, det er jo ikke fordi jeg ikke vil arbejde, jeg vil gerne bare have min uddannelse færdig, før jeg begynder at arbejde. Ja, selvfølgelig. Men hvis det er sådan, du bliver færdig med en uddannelse, og så vælger du noget helt tredje, bare for at læse. Det er mere sådan. Altså, det er jo heller ikke... Jeg havde dem der bare læse, altså de der evige studerende. Ja. Hvordan er du miner, mand? Du miner sådan en fart. Jeg miner bare. Du miner ligesom jord. Det er nok derfor, jeg aldrig finder noget, tror jeg. Ja. Man håber ikke, du miner sådan her, som du finder damer. Så dem du aldrig finder noget. Sådan der. Okay, der er et eller andet bug her, tror jeg. Sådan der. Det er ikke fordi, der er så meget diamant i hvert fald. Nej. Men du miner på den rigtige måde. Hey, jeg skulle næsten mine to. Prøv lige at vende. Redstone. Ja, kan du lige komme og mine det? Jeg skal starte og lade mig en iron pickaxe. Jamen, jeg tror sgu ikke, vi når at få en diamant, men du havde en hand, så... Ja, det er godt, så skal vi sådan set bare i gang med at have noget basalt, og så... Det har jeg en masse over i min kiste, fordi jeg... fuck, det var det forkerte home, det der. Er det home 2, eller hvad? Ja, nej, det var heller ikke det. Hvad er det her for noget, det her røde her? Home mine? Ej, det er en mine. Fuck, jeg har dumme homes, mand. Jeg ved ikke, hvad halvdelen af dem er. Jeg har ikke noget home her, Molly. Har du ikke home? Har du det? Ja, jeg har et home. Og så kan jeg tænke, det er derfor... Jeg sidder nede i min lige nu. Det kan jeg se. Jeg kan ikke mine en masse af det her, jeg. Der er safir herovre. Der er en mine her. Nice. Find en kist. Ja, det er det, jeg ved. Jeg har et svær. Har du et lyssvær?
Ja, det har jeg. I mine bukser. Ej, det er ulækkert. Det var ikke musikvideo, vi lavede. Batman! Jeg ser en masse kul, men jeg kan sgu ikke se noget. Jeg så en video med Skyrim her sidste dag i gang. Nå, hvad så? Nej, vent lidt, ikke med Skyrim. Lion Kings. Okay. Min gamle lærer har vist mig. Ja. Med Lion Kings, hvor The Dark Knight Rises lyd er lagt ind over. Ja. Og den passer bare perfekt. Okay. Det er så fedt. Det ser så nice ud. Og der er en edderkop et eller andet sted på dig. Do not like. Nej, er du bange for edderkopper? Mega. Var det en creeper? Jeg nåede lige at se den. Jeg kunne høre den. Jeg kan ikke se en skid, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Prøv at tage en briller på. Hvad er det? Jeg har fandt edderkoppen. Der er en mobspawn herovre mig. Ej, jeg er fuld nu. Du er fuld nu? Jeg er fuld. Inventory. Inventory, ja. Jeg dør nu. Ej, hvor? Et eller andet sted. Jeg har fundet mobspawner, tror jeg. Jeg har fundet mobspawner. Jep, jeg har. Hvor er du, mand? For helvede igen, mand. Jamen, jeg dør nu. Jeg har et halvt liv tilbage. Jeg homer lige. Havde du overhovedet noget home? Nej, jeg havde home 1. Men det er mit normale home, så jeg finder lige noget mad i en af kisten her. Det tror jeg godt lige er på. Det kan lige der, sådan der. Hvad havde du fundet noget? Jeg kan sgu bare heal. Nej, jeg fandt ikke noget sådan. Jeg kan sgu bare skrue back, så kommer jeg ned i minen igen. Gå nu væk! Fucking edderkop, mand. Jeg bliver helt. Hvor skrækker de der små pissedderkopper, de kommer. Og der er lava hernede, nice. Ved du, hvor er han nu? Nej, overhovedet ikke. Ja. Jeg er nødt til at finde tilbage til dig, så. Jeg kan se dit navn nu. Jeg kan også se dit, faktisk. Hej. Shit. That was very funny. Shit, man. Ja, det er hård, nej, så var på min arm, men jeg tror, du er meget længere væk. Der er en mobspawner heroppe. Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige hente alt muligt lort. Og du har sammen din inventory, eller hvad? Ja, jeg fandt lige noget lava der, så. Så ved du alt vores goodies ud? Ja, alt guldet og sådan. Hvor er du hen? Nu er jeg væk igen. Ja, nu er du væk. Jeg kan Peter. Se dig. Foran dig. Peter. Ja, den er vej. Ja, du går foran. Ja. Og så ind igennem det her gravel her. Og så er den ovenover os. Der er skubbet ned i den her, det skulle jeg ikke have. Det er hvor? Bare lige foran dig. Der er du snakker lys. Snakker lys. Så folk kan se noget. Sådan ja, men jeg har ikke flere torches nu, men jeg kan jo lave nogle. Om på her. Der er jern her. Der er en creeper. Bedre. Hvad er det? Cave spiders. Ej, dumme. Og jeg fik creeperen. Nice. Hey, den er herovre også. Ej, hvor er det skummelt, der er lige lyde her, mand. Ja. Dig med dig, mand. Dig. Yes, jeg fik den. Mobspawneren. Jeg har fundet diamantmål. Har du fundet diamant? Oh my god. Oh my god. Mobspawner, og så er der en diamant. Og så er der en redstone i stor stil. Where are you? Jeg gik direkte lige ud. Nå der. Hvad? Lys. Diamant. Hvad lyser det? Nej, det er da ikke diamant, der. Det her, det er diamant. Hvor? Ja. Men der er også alt muligt her, jo. Det der. Nice. About fucking time. Sorry, my friends. Og redstone. Jamen, jeg kan ikke mine alt muligt, fordi jeg har kun jern. Eller sten, hedder det. Ej, det her. Jeg hader det her. Hader hvad? Hvad det hedder, det der. Lort der. Spiderweb. Åh. True that. Ja, nemlig. Windows quick. Hold. Nå, skal vi fortsætte? Ja, yeah, hvor lang tid er vi optaget nu? Vi har optaget meget lang tid. Vi har optaget en halv time, faktisk. Det er, har vi det? Ja, vi har. Vi starter klokken halv. Jamen, så kalder vi bare det her et mineafsnit. Ja, yeah, så vi ikke gør det. We are digging. Så fik jeg. Diggy hole. Ja. Yeah. Slash home.
Ja, så må vi jo se, hvad det kan blive til næste afsnit. Og bruger vi nok lidt tid til at lave ledninger og sådan noget lidt. Det kan da godt være. Nu i hvert fald, vi har i hvert fald fået farmet en masse. Ja, det er helt sikkert. Det var da helt vildt, faktisk. Ja, det giver sgu møg, når man sådan lige med min. Mm. Men som altid, det har været hyggeligt at snakke med dig på det. Ja, lige måde da. Det... Holder Lotte. Nej, nu holder du. Det. Ej, jeg fandt mere Nikolaj. Fuck helvede da. Nå. Jamen, det kan være, at vi lige skulle nævne, lige inden vi slutter, hvad der kommer i, ved dig. For nu, altså, næste gang. Jamen, se nu, jeg uploader den her, lad mig se. Ja, lige ind på min lille kalender her. Her er lørdag den 7. Ja. Januar. Ej, ikke lørdag den 7. Hvad dag, så, hvad dag har vi i dag? Vi har den 4. lige nu. Jamen, hvad dag har vi i dag? Vi har... Onsdag. Torsdag lige om lidt. Torsdag lige om lidt, ja. Okay, godt nok. Yes. Så, men i hvert fald på min kanal, der, så torsdag, der kommer der en episode, hvor jeg spiller Star Wars The Old Republic op. Okay. Det er en lille ny serie, jeg er i gang med. Og der ser alle folk, eller folk, de ser alt, hvad jeg laver på den character. Altså, jeg, hvis det er sådan, jeg spiller på den character, det betyder, at jeg optager. Eller livestreamer. Fedt lavet. Jeps. Det er en Jedi Knight, fordi nu skal jeg have et lysvær. Ja, det er mange, der siger det. Så, fordi min main, sådan set, det er en smokler, som jeg har fået en et skib med, faktisk. Et rumskib. Nice. Det er meget fedt. Og prøver noget Space Combat, så? Jeg er jo lige inde og prøve det, men jeg er ikke sådan lige højt nok level taget. Fordi jeg fik den, fordi jeg var faktisk lidt imba, jo. Jeg fik den faktisk 2 levels før tid. Fordi jeg slog en mob ihjel, der var rimelig stærk, men men jeg lurede den lige. Men det kan jeg fortælle om en anden gang. Ellers, så fredag, der kommer min Minecraft med Forcing episode. Ja, nice. Og den er jo, den består af 3 afsnit, eller 3 serier lige i øjeblikket. En, hvor jeg indretter, men det gør jeg så alligevel ikke, fordi jeg er ved at bygge et nyt hus. Okay. Sjov nok. Og så har jeg selvfølgelig min Let's Play. Og så har jeg den der episode, der, eller serie, der hedder Bygger på Blocks, hvor jeg både viser og bygger lidt på Blocks, eller fra Blocks også. Fedt, fedt. Yes, og så lørdag, der kommer den her episode op. Nice. Hvad med dig? Jamen, i morgen op... Det er så i morgen fredag. Nej, det er så i går lørdag. Eller i går. Den her video bliver uploadet lørdag, ikke? Ja. Det vil sige, i går er der kommet en video op fra mig, der hedder Battlefield 3. Nice. Sammen med 3 andre gutter. Det bliver random gutter. Det er ikke... Jeg vælger ikke nye gutter hver gang, men det bliver random, hvem det er. Det bliver lige, hvem der er på. Det bliver nok Kongspark og Niklas og Glosser igen. Fordi vi spiller rimelig godt sammen, fordi vi har nogle rimelig gode... Altså, I spiller sammen en Maja del længere? Ja, Maja Glosser er medic, og de to andre, de spiller Recon og Engineer sådan på skift. Fordi de begge to spiller begge to. Mm. Og jeg er ikke længere den nederste i rang længere. Nå. Jeg har jo overhavet Glotar nu, så nu er jeg jo fandme rang 14 næsten. Skulderklap til Potter. Ja, ja. Så den video kommer op i morgen, og så laver jeg de her Ask Me-videoer, som jeg skal igennem. Dem laver jeg rimelig meget på klods lige nu. Mm. Så der kommer, for hver gang der kommer en Let's Play-ish gameplay-video, så kommer der også en Ask Me-video. Nå, okay. Indtil der ikke er flere spørgsmål. Men der kommer jo hele tiden flere spørgsmål, på grund af Kongsberg stiller de sådan nogle mærkelige spørgsmål, som hvilke skuffestolte jeg har. Og om jeg har set en... Brunstig giraf på lyserød savanne, eller hvad det var. Nice. Ved, det har jeg så ikke. Ja, ved du hvad, godt, at pink er den bedste camouflagefarve? Hold det, det sgu. Nej, vel? Ved du hvorfor? Nej. Har du måske set en lyserød soldat? Nej, okay, ja. Går du igen. Nå, så kommer der også lidt let's play fra serverne af nu her snart. Nå, er det noget server let's plays? Eller? Ja, og jeg har noget at vise frem. Cool. Og så teknikpakken skal lige finde ud af, hvad jeg gør, fordi jeg får mig selv med min computer, og der røg World, mit Let's Singleplayer og sådan noget, det røg også. Så. Jeps, men ellers, alt det og meget mere, det kan I, se på facebook.com/potfor. Jeg skal nok lige smide link i beskrivelsen. Ja. Så og hvis... Og finde det på youtube.com/mrfausen. Ja, eller youtube.com/thepotterxd. Yes. Der skal han vasker. Der er forhåbentlig en på et lotte. Nej, der er han i hvert fald ikke. Det bliver han aldrig. Never. Skal du åndes op, jo.
Men ja, så skal jeg åndes op. Jo. Det skal I ikke gøre, hvis I ikke vil være på lørdag. Jeg skal ikke være med at klæde det. Ja, okay. Hvis I ikke kan lide... Hvis, ej, I, hvis I føler, at I er stødt over at blive kaldt på det, Lotte, så, synes, så, op, så vil jeg hermed opfordre jer til at gå op og trykke på åndes op, eller ja, uabonnere, eller hvad hulen ja, de kalder det. Det må I meget gerne. Nej, ikke på min, fordi I søde. I er altid velkommen. Det ved I godt. Det er de også min. Ja. Der har de bare det specielt. Ja, du kalder dem bare et eller andet. Ja, fordi de er awesome. Derfor skal de have det mest awesome navn, jeg nogensinde har fået. En potlotte. Ja, hvad vil du kalde potlotte? Lyder som en eller anden syg spider. Altså, ikke fordi jeg har noget imod spider, men lyder som en syg spider. Ja, i min ekskæreste. Ja. Din eks. Kæreste. Ja, eks-kæreste. Eks-eks. Nå, hvad fanden har du haft to kærester på dig? Det vidste jeg sgu ikke. En anden eks var rollespiller. Det går pisse godt for mig. Det kører for dig. Jeg sidste. Spiller rollespil. Jeg kan ikke huske, den sidste var. Yeah. Sanger. Sanger. Korsanger. Korsanger. Et eller andet. Men ja. Men hold kæft for. Du røg sporet nu. Vi er. Vi er. Jamen den er 000. Ja, så nu har vi optaget. Så alt. Tillykke med, med fødselsdagen, daddy. Det. Sådan. Vi er utrolig ringe til at lukke af. Det er vi altså. Og der er ikke det, skriver fra her. Skriver du fra? Det lyder for dårligt på dansk. Signing off. Nej, det lyder ligesom Brian. Det gider Brian. Vi bruge. Det gider vi. Det er Brian. Det er Brian. Hvad kan vi så bruge? Moin. Siger du bare moin? Ja, moin. Nå. Ved I hvad? Alle mine subscribers, abonnenter, eller hvad hulen I kalder jer. Tusind tak, fordi I så med her på Mr. Forcings YouTube-kanal. Indtil næste gang. Hej.